Hvis den gik der. Ja, det stemte jeg. Ja. God aften og velkommen til Angora by Night. Det er program 29 i aften. Her i efteråret er det næst sidste program. One to go. Sådan der. Ja, det er nu ikke noget, man behøver at klappe af. Ikke dårligt. Men det giver mig da i hvert fald anledning til at præsentere en af mine gæster, der kommer senere i programmet, nemlig dig, Carsten Mølby. Helt sikkert. Vi vender tilbage til dig. For her ved min side sidder en... Ved du hvad? Du skal sgu lige... Du skal lige passe på. Fuldstændig det hele derovre. Kopperne derovre, ja. Skidt med det. Det var vejligt de blå her. Jeg tror, de kan erstattes. Ja, ja. Det er fint. Okay. Det er trods alt DR, vi sender på. Kom skidt til det album. Næsten ubegrænsede midler. Diego Fassing. Du er singer-songwriter, kan man vel kalde det? Ja, singer-songwriter, ja. Ja, og vi har haft besøg af dig et par gange før. Ja, det har vi. Nu hærger du hitlisterne igen med en ny sang. Det gør jeg, ja. Som ligger hvad i øjeblikket? Den ligger nummer 1 med langt ned til nummer 2. Det er blevet en massiv landeplage. Det er jo fuldstændig vildt, hvordan den sang trænger sig ind over alt. Ja. Sangens titel? Sangens titel, det er... Hvem der bare var jomfru. Ved du hvad? Carsten, du skal sgu lige sidde stille derom, ikke? Ja, jeg ryger det sgu bare lige op. Ved du hvad? Du venter du bare med. Bare vent med det. Okay. Men din sang hedder Hvem der bare var jomfru. Og jeg synes, vi simpelthen skal lægge ud med at høre den. Ja, Diego Fassing med Hvem der bare var jomfru. Hvem der bare var jomfru. Oh, hvem der bare var jomfru. Oh, hvem der bare, oh, hvem der bare var jomfru igen. Tænk, hvis man var jomfru igen, så ville man bare være lykkelig, min ven. Hvem der bare var jomfru, oh, hvem der bare var jomfru, oh, hvem der bare, oh, hvem der bare var jomfru igen. Yeah, yeah. Ja. Diego Fassing med fine sager, du. Hittet Hvem der bare var jomfru. Fine sager. Diego Fassing, som jeg tidligere... Det er fine sager, nemlig. Det er nemlig rigtigt. Men hvis jeg lige må bare lige indskyde... Jeg synes, jeg må være helt ærlig og sige det også. Rigtig fint, det du laver her. Men jeg synes godt, de andre der har været lidt mere pep i dem. Okay, ja. Diego Fassing har jo tidligere... Okay. Jeg kommer bare ud med den, hvis jeg vil. Været okay, ude med sangene Jeg har aldrig prøvet at komme, som handlede om, at du aldrig har haft en orgasme. Og den fulgte op på med Jeg har aldrig fået 69'er. Det er nemlig rigtigt, ja. Men nu... Men nu ønsker du så, at du er jomfru. Så slog det mig lige pludselig, at jeg kunne mærke inden i min sjæl et stort hul af sorg. Okay. Over det savne, den følelse af, at du er stadigvæk jomfru, jo. Okay. Føler du dig beskidt i dag, Diego Fassing? Jeg føler mig som gammel, beskidt tollundmand. Ja, okay. Som er smurt ind i lort og lort og gallesyre og ulækre ting og sager, som lugter af pommeren til. Sådan føler jeg, at min sjæl, den er. Er det fordi, du har oplevet de seksuelle... ting, du har? Det er fordi, at jeg ikke længere er jomfru, så det er for ligesom at forklare forskellen mellem den når man er jomfru og når man ikke er jomfru. Okay, ja. Der savner jeg følelsen af at være helt ren og pæn og vildtdøftende. Okay. Jamen, det er i hvert fald et par ord, der går lidt bag om det hit, som du er ude på landets spillesteder med, Hvem der bare var jomfru. Hvem der bare var jomfru, det er ikke massivt hit. Massivt hit. Tak for dig. Tak til dig, hedder det. Vi vender tilbage om lidt med Carsten Mølby. Hvad skal der? Hvad laver du? Jeg krasser. Jeg krasser dem. Vil du sætte dem ordentligt? Vil du sætte dem? Hvordan sidder de? De sidder rigtig godt. Jeg er nærmest ikke siddet bedre. De sidder rigtig godt nu, Milton. De er stærke, Milton. De er stærke i dag. De er stærke i dag. De har aldrig været så stærke i ture. Når de er rigtig stærke, Miltons nosser, så er det der, de kan tiltrække de døve dyr. Ja. Som ikke ved, at vi kommer. Nu skal jeg jage med Miltons nosser. Vi lægger dem ind i hækken. Ja. Indtil der er bid.
sidder de godt nu. Ja, nu sidder de godt, pige. Sidste gang vi var ude og jage med Miltons nosser, der kom der dusin heste. Ja. Som lappede dem i sig. De klækkede overalt på dem, indtil de faldt i søvn. Så kunne vi koge dem. Jeg er sulten. Så går det, så var vi blevet sultne. Ja. Og så gjorde Milton sin nosser. Rygende varme, dampende ja. Varme. Gjorde du det? Så havde vi dem, så gjorde vi dem lidt flade. Ja, så startede vi æg på dem. Alle mulige griseæg og alle mulige på. Nogle hesteæg. Ja. Store hesteæg, som vi lavede ud på Miltons mandler. Vi er travlt nu, fordi ja. vi skal holde en æselfest senere. Ja, vi har fundet en stor kiste fuld af æselstøvler. Ja. Dem skal vi have bagt. Ja. Og så skal der steges æselkinder hele aftenen, ja. Det kan jeg godt sige dig. Vi skal have æselfester. Er der noget mad, I ikke kan lide? Ja, en gang der har vi kogt en kniv. Ja, en gang der har vi kogt en kniv, som tilhørte en and, og den ja. Kunne vi ikke lide. Den smagte ulækkert, den. Ulækkert. Ja, den er jo hele tiden skæres. Den kniv. Den vil altid skære pige. Og så den and, han kom altid at drille mig. Han kom altid at drille mig, den and. Hvad var den vilde, den and? Den and, den ville bide mig. Den ville hele tiden bide mig. Skal lige rette dem der. De tager godt her. Ved du hvad, du skal simpelthen lige lade tingene stå sådan der, ikke også? Hey, samle dem bare lige op igen. Hurtigt. Bare sæt dig ned her, ikke? Så lige hvad er det, jeg tænkte? Stille og rolig nu, Carsten. Men det er lysest der, ikke? Men det snor lige så hurtigt rundt, som snorret op. Ja, bare lad dem ligge, ikke også? Jo, selvfølgelig. Ja, velkommen til dig, Carsten Mølby. Tak skal du have. Du har jo tidligere været gæst her i programmet, ja, som, hvad kan man sige, artist, var jeg lige ved at sige. Ja, altså hvad kan man sige, semi-artist eller hobby-artist. Okay. Vi har set dig forsøge at sluge ting. Ja, sidst var det en mobiltelefon. Ja. Men hold kæft, du, man. Jeg har bøvlet med den mave siden. Altså. Er det rigtigt? Ja, for helvede, du, man. Det er jo pisse farligt. Jeg kunne ikke, jeg havde ramt med at fik den op igen, ikke også? Eller ud den anden vej. Det gjorde jeg sgu ikke, okay. Jeg kunne ikke få den op. Nå, okay. Så, og fyldt med batterier og alt muligt pisse og lort. Okay. Og skide farligt at få ned i maven. Så det er faktisk noget, du har lagt lidt på hylden, eller ja, hvordan? Ja, lige for en kort bemærkning. Ja, fordi du er jo her i dag af faktisk af en lidt anden grund. Du kontaktede mig og sagde, at du kan jo selv forklare, at du faktisk havde en ambition. Du godt kunne tænke dig at... Ja, altså ambition, ikke? Altså, det er klart, at jeg har jo kommet herinde, ikke også, og har set kameraerne rulle, og hvad hedder det, har mærket, hvad fanden, altså, hvordan det er at være på, ikke? Det er jo fedt, ikke også? Ja, og det... Så var det, du selv kom med forslaget, ikke? Ja, jeg ved ikke. Jeg kunne prøve, ikke også? Jo, jeg kom med det forslag, at Carsten Mølby kunne prøve et par minutter som tv-vært. Ja. Fordi du tydeligvis havde den lyst til. Jeg elsker det. Ja, ja. Ja, elsker det gør det. Jeg. Okay. Altså, ja. Jeg vil gerne slå fast, ikke? Altså, jeg kan sgu godt lide det. Ja, okay. Det er fascinerende medie, ikke også? Ja. Rigtig, rigtig spændende. Spændende medie. Rigtig spændende medie, ikke også? Ja. Fordi man som på den måde sådan... Du sidder også og kigger meget i kameraerne, ham. Jo, men jeg kan mærke også, at jeg på nok... Og det er jo det, jeg også gerne vil teste, om jeg har det talent om for du det, har det, jeg regner med, jeg har, ikke også? Ja. Hvis du nu sagde hej derhjemme der, for eksempel, ikke? Ja, ja. Hvad så? Okay, det bliver lige hyldet ud af. Okay, ja. Men det er lige på igen, okay. Ja. Hvad så? På gensyn? Nej, for eksempel. Det skal du så ikke sige nu. Man kan tage fat i alt muligt. Ja. Altså, der går det. Ja. Der får jeg lige taget fat i... Lidt forkert, fordi du er ved at sige farvel, ikke? Ja, eller men nu skal du høre, Carsten. Nu ja, der kommer ikke vejrudsigt her. Nej. Okay, selvfølgelig. Det er jeg med på. Nu skal du høre, jeg har legnet noget op, som du ikke ved. Okay. Nemlig en gæst, som du skal interviewe. Eller det vil sige en fra vores... redaktion her. Okay. Vores produktionsleder, Tanja Peik. Kunne du måske lave et interview med her i min stol? Og så sætter hun sig i gæstestolen. For det vil jo være den bedste måde faktisk at se på, okay, det... hvorvidt du har talent som tv-vært. Er du med på det? Altså,
Okay, det har jeg sgu ikke lige regnet med. Nej. Okay. Men altså... Men det er jo det, der går ud på, det her job, ikke? Ja. Så hvis du nu sætter dig her, så kan vi få dig, Tanja. Ja. Skal du komme ind? Så skal jeg bare sætte mig lidt. Så skal du sætte dig her, ja. Okay, nu kan jeg sgu mærke, at du bliver sgu lige lidt hylde ud af den. Ja. Fordi... Bare sæt dig herover. Okay. Uh-huh. Så kan du sætte dig her, Tanja. Nå, for tænker, det er hende der allerede. Ja. Okay. Og så sætter jeg mig... Du sætter dig bare her. Ja. Det kan sgu være lidt bedre, at du bare gør det. Ej. Bare. Prøv at høre. Du har sagt til mig, du skide gerne vil det her, ikke? Okay. Bare sæt dig ned. Okay. Ja, men det er... Så tager jeg den her ind. Og så siger vi simpelthen, at du laver et interview med Tanja. Og husk at starte med at sige... Goddag og velkommen til at præsentere, at Tanja, hun er produktionsleder her på programmet, og du vil interviewe hende lidt om... Okay, nu kan jeg bare mærke, at jeg bliver sgu hyldet lidt ud af det, jeg ikke lige regnet med, at det var sådan en godte, der lige pludselig tromper op okay, der. Ja. Okay, nu skal jeg nok lige lægge bånd på her, okay. Okay, giv mig lige... Du kan få den her. Ja, okay. Og så... Så tager du den bare nu, simpelthen. Du kører og prøver... Okay. Så hvis du nu starter med at sige, kære seer, okay. Mit navn er Carsten Mølby, okay. Og min gæst i dag er Tanja Peik. Okay, okay. Fint nok. Og hvad er det nu? Er der også lige noget med mange kameraer? Ja, men bare tag det der. Okay. Fint nok. Kære seer, velkommen til programmet. Mit navn er Carsten Mølby. Og om lidt, så kommer der sporten, og så er der erhvervstek. Nej, det gør der altså ikke. Der kommer ikke noget med sport. Nej, okay. Okay, selvfølgelig. Og det er bare fordi, jeg prøver ligesom at tænke, hvad fanden TV... Skide godt i starten, ja. Hvad fanden er der i TV, der er sport og erhvervstek? Ja, men det er der bare ikke i det her. Okay, hold kæft. Okay, vi prøver igen. Ja. Velkommen til dig. Tak. Hold kæft. Du er sgu til at smukke ud. Tak. Det må jeg sgu sige. Ja, så spørger du bare om et eller andet, jo. Hvad så? Hvordan er det at gå og have menstruation i en anden dag eller sådan? Ej, okay. Ved du hvad? Ej, okay. Statens også. Det skal du sgu ikke. Ja. Ej, det er fandme også, jeg ved sgu. Du ved ikke, altså, jeg føler mig lidt på, hvad er i gang i, ikke også? Er I ved at tage pis på mig, eller hvad er det? Ah, jeg synes, det er dig, der er lidt måske, man kan tænke, hvad er du gang i? Du skal ikke spørge. Jeg bliver bare hyldet ud af den, ikke også? Fordi Tanja der, ikke også? Så lad os prøve at finde et spørgsmål. Jeg føler mig jo tiltrukket også, ikke også? Altså som mand, ikke også? Okay, men, altså, men hvis du prøver at lægge lidt en dæmper på den side af sagen, ikke? Jo. Og så tænker du kunne spørge, hvad Tanjas funktion på programmet er. Hvad er din funktion på programmet? Prøv nu at sige velkommen til dig, Tanja Peik. Velkommen til dig, Tanja Peik. Tak. Om lidt så kommer noget... Nej, okay, der kommer ikke sport, men nej. Der kommer noget, måske kommer noget andet lidt senere, men nu vil jeg først spille nogle spørgsmål, ikke også? Og så tænker jeg på... Har du en kæreste? Ja, det har jeg. Okay. Det var ærgerligt. Hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke også? Okay, det skal jeg nok. Okay, skal nok tage med jer, ikke også? Ja, det skal du så. Ja. Okay. Vi har kørt den lidt af sporet, ikke? Den kører lidt ud af, skal lige. Ja. Så du kan spørge, om Tanja har nogle fritidsinteresser, man kunne snakke om. Hvordan har du med fritidsinteresser? Er det noget, du går op i? Det er jo satme svært at svare på, kæresten, ikke? Du kan prøve at tage den. Undskyld, jeg afbryder. Jeg ved jo selv, at jeg har fritidsinteresse. Det er faktisk et meget godt spørgsmål. Ja. Ja. At det er fritidsinteresse. Det er der bestemt det er der noget, jeg gør. Ja. Okay. Ja. Så, spørgsmålet er, om jeg lige skal peppe det op med lige at sluge din ørering eller et eller andet. Altså lige at prøve, fordi jeg kan mærke, at interviewstilen måske ikke er mig. Altså. Nej, det, jeg synes jeg måske faktisk, det er meget fint. Ja. Og nu er min telefon kom. Okay, ja. Det er klart. Det må vi prøve senere så. Det kan jeg tage. Ja, ja. Nej, det skal jeg sgu nok lade være med. Ja, ja. Selvfølgelig. Jeg tror ikke, vi når mere nu, så det skal for helvede, mand. Hold nu kæft, mand. Vi vender tilbage om lidt og forsøger at køre Carsten Mølby i stilling som tv-vært en anden gang. Jo, men jeg kommer hjem så for helvede, mand. Jamen, det var ikke... Han døde noget, han sagde, at jeg skulle, mand. Nej, selvfølgelig ikke, skat. Nej. Her til sidst, før vi siger godnat, skal vi have en vise, sunget af dig, Benny Søndag Jensen, legende inden for visesang. Det er rigtigt, ja. Og den, vi skal høre i aften, hvad er titlen på
på den? Den hedder Det Gamle Ismejeri. Det Gamle Ismejeri, ja. Ja, det gør den. Og handler om... Den handler jo om et ismejeri, der må dreje nøglen om. Okay. Ja. Det er jo den vej, det går. Ja, det er det jo generelt, ja. Og den er skrevet af dig, eller? Skrevet mig og Kjeld Petersen, ja. Aha, okay. Men før vi siger endelig, værsgo til Benny Søndag, Carsten Mølby. Ja. Før vi sætter gang i Benny Søndag Jensen, skal vi have sagt farvel. Benny Søndag, ja. Fornøjelse at møde dig igen. Og jeg synes egentlig, det vil være på sin plads, at du, når du i aften har prøvet dig selv lidt af som tv-vært, ja. At du så sagde godnat og sov godt. Okay, godnat og sov godt. Den er god. Ja. Rigtig god. Rigtig god. Godnat og sov godt. I morgen er der en ny dag, og så bliver det på gensyn i morgen aften til et nyt liveshow her fra studiet med trav og... Hvad der måtte komme. Der kommer ikke trav eller sådan noget. Ingen ved, hvad der kommer i morgen. Velkommen til Benny Søndag Jensen. Rigtig fint. Dejlige toner, det der. Så går man herovre igen på den gamle gangsti. Ned mod det gamle ismejeri. Ja, her har jeg godt nok gået mange gange, det må jeg sige. Ned på et job, ned, hvor man tjener sin løn. Ak ja, det er den allersidste dag. Nu skal nøglen drejes rundt. Kunder er der ingen af længere. Næh, kolonialvarerne, de skal samles under et tag. Sagosuppen skulle nødt blive kold. Kalorien. Supermarked, det er det nye, ja. Den gamle ismejerier, dem er der ikke plads til længere. Åh, jeg kan huske så tydeligt. Fru Pedersen kom ned for at hente sin syrnede fløde. Næh, den almindelige fløde, den bryder hun sig ikke om. Sagosuppen skulle nødt blive kold. Nu er det så den allersidste dag. På det gamle ismejeri. Jeg husker, hvordan det var under krigen. Ja, der var der sandelig ikke noget, der manglede. Når man arbejdede på et ismejeri, så havde man jo altid adgang til mælk. Folk, de måtte komme med deres rationeringsmærker. Men sådan var det ikke, når man selv arbejdede der, så vi havde altid smør og fløde nok. Sagosuppen skulle nødt blive kold. Wow. Virkelig godt. Virkelig godt. Var du færdig? Ja. Jeg har fuldstændig glemt rationeringsmærker. Det er rigtigt. Hold kæft.